Velkommen til dagens blog. Du undskylder, hvis jeg lyder lidt mærkeligt, men jeg er virkelig, virkelig snottet og har det ikke. Jeg er ikke på toppen, for at sige livet. Men i dag skal vi lige gå igennem nogle hjælpemidler, som kan hjælpe dig med at få en bedre gym performance. Det første er straps. Super, super effektiv redskab til at bruge, hvis din underarm ikke kan holde vægten under enten rygtræninger eller bentræninger, hvis du laver lunges med håndvægt eller dødløft eller whatever. Jeg bruger det mest til min dødløft på bendage, men som du kan se, så er de ved at være godt brugt, så jeg har brugt dem en del. Og ellers tunge rows, tunge dødløft og ja, generelt bare tunge rygøvelser. Super, super gode. Det næste er wrist wraps. Som de andre straps der, så giver de støtte til håndledet, sådan at hvis jeg presser enten til bryst eller skulder, så holder den mit håndled lige og sørger for, at den ikke knækker på nogen måde. Jeg har brugt dem førhen, fordi jeg har haft problemer med håndledet, men det har jeg ikke længere, så derfor bruger jeg dem stort set aldrig. Det næste er bæltet. Du har garanteret set det 1000 gange før, og måske ved du ikke, hvad det gør. Det gør, det er, at det skaber stabilitet i din core. Så når man spiller bæltet ind omkring sin core, suger man luft ned og danner et tryk mellem ens core og bæltet, og på den måde så stabiliserer den din lænd, sådan at du ikke knækker forover i en eventuel squat eller dødløft. Squat og dødløft er det, jeg primært bruger det til, men hvis jeg skal lave en tung barbell row, så kunne jeg også godt finde på at bruge den. Det næste er vægtløftningsskoene. Ikke nok med, at du ligner en fucking badass, når du er på, så er de også skide gode at træne ben i. Vent. Grunden til, at de er skide gode at træne ben i, det er på grund af den hårde og flade sål, samt at hælen er løftet. Grunden til, at det er godt, at hælen er løftet, er, at hvis du har dårlig ankelmobilitet, så vil du i en flad sko ikke kunne komme lige så dybt ned i din squat, som du kan, hvis du har en hævet hæl. Det er derfor, du ser mange smide små vægtskiver ind under deres hæl. Det er simpelthen for, at de kan komme dybere ned. Det behøves vi ikke her, når vi har en solid squat-sko. Jeg bruger den ikke kun til squat. Jeg bruger den også bare generelt til hele bentræningen. Og bruger den også til dødløft. Hovedsageligt stivbenet dødløft. Hvis det er almindeligt dødløft, så gør jeg det bare fødder eller all-stars. Det næste er foam rolleren. Jeg har min egen, som er en lille smule hårdere end dem, der er typisk i fitnesscentrene. Den er super god til at løsne op i musklerne, inden du skal træne. Jeg bruger den typisk til mine ben og min lænd, da mine hofter og mine baglår og baller ofte bliver meget, meget tight og har brug for at blive lidt mere fleksibel, end jeg gør med mine bentræninger. Så man kører egentlig bare på foam roller med benet eller med hvilken som helst anden muskel, og så løsner den stille og roligt op. En anden ting, jeg har i min gym bag, er elastik. Jeg bruger den ikke så meget mere, da mange fitnesscentre er begyndt at have masser af elastikker. Men jeg har brugt den meget til bænkpres, taget den under stangen, sådan at der er større tension i den øverste del af range of motion. Derudover kan du også bruge den til dødløft eller squat. Sådan set bruge elastikkerne til hvad du vil. Det næste er en notesbog. Hvis du går meget op i progression, hvilket du burde, så er det her din bedste ven. Jeg skriver mine træninger ned og hvor meget vægt jeg bruger,
i de forskellige øvelser. På den måde så holder jeg, kan jeg holde styr på, hvor meget jeg tog næste gang, og hvornår det er tid til at stige i vægt eller stige i reps. Du behøver ikke skrive alle dine øvelser ned og alle din vægt, men hvis du har nogle bestemte øvelser, for eksempel for dine weak points, så er det en super god idé at holde styr på, om du rent faktisk laver progression i de øvelser. Det sidste er høretelefoner. Som du nok selv ved, så giver musik bare det ekstra, om du er ude at løbe, eller om du styrketræner, eller whatever it is, så er musik bare et super godt redskab til at have en god træning. Så det er den sidste ting, jeg altid har med i min gymbag. Det var det, jeg havde i min gymbag. Hvor du bruger til noget, eventuelt skriv nedenunder, hvis du har nogle andre ting i din gymbag. Vi ses næste gang. Skal jeg have mig en kop til?